kan jeg godt se. Det er godt nok sådan en sur. Sauerkraut. Ja, det var det. Ja. Nå, nu skal vi skåle, tror jeg. Hallo. Ja, nu skåler vi alle sammen lige. Er du klar, Nina? Ja. Klar til skål. Hvad så, hvis I skal sige? Nak og æd. En hvad? Et vildsvin i Guldsprung. Ja. Nak og æd. Sig nu. Hvad? Nak og æd en gris i Guldsprung. Sig nu. Du skulle være enig om det. Ja, ja, ja. Vildsvin. Vildsvin i Guldsprung. Nak, kom nu. Nak og æd et vildsvin i Guldsprung. Godt, skål. Skål. Lækker bræk. Lækker bræk. Det bliver godt til ham. Og så skal vi have pizza. Lækkert. Det ved jeg ikke, om det er.